Godmorgen for vores lille pot her. Jeg har jo brug sovet. Vores lille pot her. Vi er kommet ind på en morgenmadscafé her i Slovenien. Og vi er i Bled nu, som er, altså prøv her, i det sekund vi kom til Bled, der vidste jeg bare, det var det smukkeste sted, vi har været på turen. Der fik vi simpelthen venner, så vi har altså aftalt at mødes til en drink nu. Elite. Hej guys! San Francisco. Her er Kat's seng, og det der er min seng, det der er virkelig hårdt. Så er vi kommet ind på Vingard Gorge. Det er jo så smukt. Vi kommer tilbage efter verdens hårdeste gåtur. Lækker. Direkte fra Pasta Alfredo til bobslede. Så er vi på vej. Kan du aldrig prøve en bobslede før? Nej! Prøv lige at overveje, hvor lækkert det her ser ud. Og duft. Og en team, jeg bliver tør. Det er da fedt. Hej venner! Vi sidder lige nu i en varm bus fra Slovenien til Kroatien, det er det, jeg prøver at sige. Godmorgen fra første officielle dag i Kroatien. Vi ankom faktisk til Kroatien i går. Vi sad i en bus fra Slovenien i først 2 timer. 2 timer, og så havde vi 2 timers pause i Zagreb, som er en by i Kroatien. Og så tog vi bussen videre i små 3 timer. 3,5 timer? Ja. Yeah. 3,5 timer til Zadar, som er der, vi er nu. For at være ærlig, havde jeg en rigtig dårlig dag i går, og derfor filmede jeg simpelthen ikke. Jeg var rigtig ked af det, og derfor valgte jeg at tage en lille pause. Men jeg tænker, at vi kan starte for i dag. I dag er nemlig en sindssygt spændende dag, fordi at vores kærester kommer. Vi har undværet dem rigtig, rigtig længe, så det er mega dejligt at vide, at de kommer hernede nu. Vi skal bo i Zadar sammen, men vi skal bo i et Airbnb alle 4, og vi var her lige en dag før de kom, så vi har altså boet på et andet hostel, indtil at de ligesom kom. Og jeg tænkte, I kan se det, inden vi er ved at tjekke ud, så I lige nu at se det. Vi har under negle i går. Eller de bare fik, ikke? Bare hurtigt, så vi så lidt fine ud. Vi har bare lige en 2, der var på Interrail. Det var ikke så godt. men ja, Kats seng. Det der bord, som stod derinde, men vi rykker det altid ud, så vi kan se Netflix sammen. Min seng. Jeg kan løje, for jeg kan ikke tælle på 2 hænder, hvor mange gange jeg har slået mig der i dag. Nej, du har gjort det mange gange. Ej, men det er også, når jeg sætter mig ned, så sætter jeg mig jo her, og så slår jeg mig bare lige ind til pissetal. Og så badeværelse. Hello. Så nu er vi i gang med lige at pakke tingene. Der ligger en teddy hernede. Hvis I ikke ved, hvad teddy er, så det... Jeg vil sammenligne det med en søsterne grene eller sådan noget. En tiger. Det er en alt mulig lortebutik. Ja. Jeg elsker alt mulige lortebutikker. Og det der er med teddy, det er, de har garn. Vi var nede i går aftes og købte noget garn, fordi at jeg har medbragt en masse garn. Jeg sidder og laver alt muligt. Men jeg blev træt af de projekter. Hun har ikke medbragt noget garn. Og nu har jeg fået abstinenser. Så må man jo købe noget teddy, ikke? Det er og prøv at se så godt. Et garnnøgle. I kan ikke sige til mig, at det her ikke er det smukkeste garn, jeg lige nogensinde har set. Men ja, vi købte noget garn i går, og så nu skal vi ned og have lidt mere. Og så er det egentlig bare at tjekke ud herfra. Vi skal først tjekke ud om en time, men jeg er blevet totalt morgenmenneske det her sted. Ja, yeah, du er! Du vågner dig selv, det er så fedt. Jeg vågner mig selv hver morgen, altid før min alarm. Sådan en time før min alarm, så er jeg sådan, åh, godmorgen, hvor er jeg sådan, what? Det er så mærkeligt, og det føles absurd fantastisk. Så nu er vi lige ved at pakke vores tasker, og så vil vi gå ned og se, om vi kan lige storage det her, imens vi går i teddy og finder noget morgenmad, fordi der er alligevel nogle timer til, at vi skal ind på det næste Airbnb, og at vi skal mødes med drengene, så... Yay, lad os prøve at få tid til at gå, I så der. Præcis. Der er heldigvis meget at lave her. Vi kom ind på en café og fået morgenmad. Orange muffin, hazelnut muffin, og hvad der skulle være 2 iskaffer, sådan en, som ligner et glas mælk. Er der ikke noget i? Morgen. Morgen, morgen. Iskaffe er sådan lidt lækre, når man drikker det for et fancy glas, synes jeg. Godmorgen alle sammen. Jeg har nu været... Det er en smuk kæreste. Ah, jeg elsker det. Vi har været i Kroatien i 4 dage nu, tror jeg. Jo, fordi 3 overnatninger, det giver 4 dage. Og jeg har simpelthen valgt overhovedet ikke at filme noget, efter drengene kom. Jeg har savnet min kæreste rigtig meget. Hej. Jeg har prioriteret ikke at lave noget filmeri, fordi jeg har savnet Patrick. Vi har ikke set hinanden i små 3 uger. Yeah. Og det er forfærdeligt. Men for at opsummere. Vi er tjekket ind på vores Airbnb, som har plads til 4 mennesker. Vi har jo kun boet på små Airbnbs, hvor Maja kan have været. Men nu har vi selvfølgelig et helt hjem. Vi har 2 soveværelser. Badeværelse, en stue, og vi har et køkken. Det er faktisk super, super hyggeligt. Og da I kom,
der brugte vi egentlig bare aften på, at hvad lavede vi? Vi spiste, vi kom på plads. Vi var nede på stranden og badede. Vi badede i... Indtil. Ja, vi badede i 2 minutter, tror jeg. Vi nåede lige ned, og så... jeg har altid dykkerbriller med på stranden. Så jeg, efter vi lige var kommet ud, ja, det ligner faktisk meget præcist. Lige sådan 2 minutter efter vi var kommet ned og kommet lidt ud, så tog jeg dykkerbriller på, kiggede ned i vandet, og så kunne jeg bare se, at der var søpindsvin over alt. Jeg var skrækslagen, fordi de var over alt. Så jeg måtte lige være sådan der, hey, okay venner, vi bliver nødt til at gå op herfra og finde et andet sted, det her det går ikke. I det sekund, jeg siger det, træder kat på søpindsvin. Så vi skulle hurtigt op, og de skulle tilbage til Airbnb, mens vi tog på kanalrundfart, skulle jeg sige, det gør vi ikke. Vi gik bare byen tynd for et apotek, hvor vi kunne få hjælp, fordi det, man behandler det med, det er en creme. Så det fik vi købt heldigvis. Ja, og så i går, der valgte vi at have en dag hver for sig, sådan per par, kan man sige, for at få lidt lenetid. Så vi tog ud og shoppede lidt. Mm. Eller det var meningen, vi købte ikke rigtig noget. Jeg fik nye badeshorts. Ja, og den her, det er så flot. Fik jeg også købt noget? Jo, jeg fik købt en kjole i H&M, men efter en shoppetur, det er umuligt at være udenfor i det her vejr, altså her er så varmt. Der er målt 36 grader i skyggen. Det gør det rigtig varmt solen. Efter vi kom hjem, der smurte vi os ind i solcreme og skiftede til badetøj, og så tog vi ned på stranden. Vi fik i hvert fald badet, jeg fik samlet nogle flotte sten. Der er ikke en eneste muslingskald på stranden hernede, fordi det er stenstranden. Godmorgen! Så kan du vise din fod, det har vi også snakket om. Man kunne overhovedet ikke se noget, kunne man? Jo, jeg så bare en fod dukke op imellem os. Hvor kom jeg til? Vi badede, vi gik ud og handlede. Vi tog hjem, gjorde os pæne. Jeg gjorde. Du er altid pæn, skat. Vi valgte at tage på date i går. Så jeg gjorde mig fin i stand, tog en kjole på, og så tog vi ned til den gamle bydel, hedder det, så vi kan forstå. Fandt et sindssygt lækkert sted, altså virkelig lækkert restaurant. Det smagte fantastisk. Og derefter gik vi bare en dejlig lang tur, og så gik vi i seng. Og så er I faktisk up to date now. Ja. Det tog mig 9 minutter at fortælle om vores 4 dage. Vi er med noget morgenmad. I går blev det blødt kogt af. I dag bliver det brød. Nå ja, det kan være, jeg skulle opdatere på, hvad vi skal i dag. Vi skal faktisk hygge ind til klokken 4. Og der har vi bare valgt hver især, hvad vi vil. Og jeg tror, vi kommer frem til samme plan. Om at handle og lave lækker frokost herhjemme. Og så klokken 4 skal vi ud på Øhop. Vi skal på Øhop, hvor vi skal ud og bade. Og se andre øer og gå tur og snorkle og alt muligt lækkert. Det minder mig om, at jeg skal have mit GoPro pakket. Det bliver en hyggelig dag. Hvad tager det, min elskede? Jeg ved, hvor glad det gør ham. Ja. Der er nogen, han godt ser frem. Hvorfor klør min venstre armhul? Er der nogen, der siger mig det? Ej, okay, den er helt smeltet. Så har vi lige været ude og tage nogle billeder af mig og Patrick. Så vi sidder egentlig bare her. Altså, vi kan ikke holde ud og skulle udenfor. Vi har brugt de sidste 2 dage udenfor. Og der er så varmt. Så vi sidder indenfor i aircon. Og jeg hækler en nederdel af designet. Og hun hækler en... Jeg ved ikke, om det bliver en bluse, eller om det bliver en kjole. Så vi sidder og får hæklet lidt, imens Patrick tager opvasken. Ja, ved du hvad, det skal der også være plads til. Ja, skal det. Ej, det er farligt at sidde sådan her. Nu er jeg sådan, ej, skal jeg klippe en bob? Ej, det er så rigtigt. Det bliver være så pænt til dig. Det ligner bare, jeg har kort hår sådan her, og det ser ret pænt ud. Alt ved klæder. Han er så pænt. Så smutter vi ned i Spar og handler ind til noget frokost. Vi tænker noget club sandwich, panini, pesto, kylling, sandwich vibe, ikke? Jeg er klar. Slag i hovedet hver gang. Du har handlenat? Ja. Jeg har kaffe. Vi drikker dem her hernede. Det er de bedste købekaffe, der er hernede i hvert fald. Men vi skal først til Teddy. Just need my sunglasses on. Coffee in one hand, camera in the other. Now we go to Spa. Det er mig. Nej, du er der også. Så der kan, kan åbne. Yeah. Vi er Teddy. Jeg har fundet noget garn. Hvad så? Det kan må jeg godt. Ja, det var slet ikke noget at tænke på. Så nu skal vi egentlig bare betale for det her, og så skal vi Spa handle ind til noget frokost. Woohoo! En juicebrik-kaffe. Men det skal jeg selvfølgelig smage. Vi har også bare lige fået noget mozzarella, spinat, nogle kaffe til i morgen. Så er godterne secured. Også den her. Åh, jeg skal lige til. Også den der. Jeg elsker dig. Jeg har ikke prøvet noget, siden jeg mødte dig. Ved du godt det? Er det dejligt? Du har gjort mig til en ægte princess. Du er en princess? Nej, du har gjort mig til en. Nej, du er så sød, skat. Du er seriøst så fucking sød. Jeg ved ikke, hvilket laboratorium der har lavet ham. Så er det blevet frokosttid. Så vi er ved at stege noget kylling, og vi købte dem færdigkrødret, fordi vi har ikke nogen krydderier, og det er dumt at købe krydderier for at være her i en dag.
Så skal den her bad boy skæres. Han er lige helt vandet fra, fordi det der er det. Ikke noget værre. Har du lyst til det i år? Jeg har valgt det her brød. Jeg tror, jeg har valgt et pizzabrød, jeg er ikke sikker. Men det ser lækkert ud, okay? Og pesto. Sådan, vi har ikke annonceret, hvem jeg er. Nej, det er sådan en hemmelig kæreste. Jeg kan aldrig se dig. Masser af mozzarella. Tak. Så skal den der ind i ovnen, så det kan smelte, så der kommer chicken og guacamole, skulle jeg sige, det hedder spinat. Det kan du hygge dig. Så er der babyspinat, så er det kyllingtid. Mmm. Har en lille taster her. Mmm. Det er godt. Mmm. Mmm. Det er sgu i ovnen. Look at this. Ej, den er flot. Nej. Så har vi pakket taskerne og fået smurt os ind i solcreme og fået badetøj og lidt sommertøj på, fordi nu skal vi altså ned til havnen, hvor vi om en times tid skal tage på den her båd, som vi skal være på i 4 timer, hvor vi både skal på øhop og snorkle. Så er båden ankommet, og vi er klar. Der er virkelig varmt. Meget. Tak. Ja. Hvad vil du have mig til at gøre? Det ved jeg ikke, hvor du sidder. Ja. Ej, vi kan connecte til Bluetooth, skal vi? Ja. Det er for hvor er det? Jeg skal lige næste gang, vi stopper og spørge mig noget vand. Det står der, der er inkluderet, så jeg vil have min vand. Så er vi ved første badestop. Jeg ved faktisk ikke, hvad stedet hedder, men der er flot. Blue Bay. Blue Bay. Er du klar til bad? Så er jeg klar ud nu. Sidste ø nu ud af 3, og vi brugte simpelthen bare andet stop på at sidde ved båden og hygge. Og nu er vi nået til sidste ø, hvor vi har valgt at sidde og få noget aftensmad. De får lidt en snack. Vi skal have pep pizza med garlic. Den største pizza, jeg nogensinde har fået for mig selv. Seriøst, det ser fucking frødret. Den er, altså, dufter fucking frødret. Den ser fucking frødret. Ja, du ser fucking frødret. Ej, oh my god, der var ikke et billede af dig, hvor du var sådan... Det var alle sammen sådan noget... Tak for det, skat. Nej, tak, tak. Det er ikke sådan, jeg siger det ikke. Så er klokken blevet 7. Vi var op rigtig tidligt i dag, fordi vi skal til Plitvicesøerne, eller Plitvis Nationalpark, som er et sted, man åbenbart skal til i Kroatien. Hold op med at lyse den forkerte vej. Og turen går altså derud rigtig tidligt, så derfor skulle vi tidligt op i dag. Men vi er altså mod at danse tiden, så det er en win. Vi skal bare lige gå 10 minutters tid ned til stationen, og så skal vi køre bus i, jeg ved ikke, hvor lang tid det er, halvanden time? Halvanden time, ja. Og så skal vi på smuk udflugt. Hvor skal vi hen, skat? Den vej. Ja. Nej, det var den, der var lukket i går. Ja. Så vi skal opleve smuk natur i dag med vandfald, nationalpark og en bådtur inde i parken. Vi har kørt i bus i nogle timer, og nu sidder vi egentlig bare og venter lidt i bussen. Vi har lige fået vores billetter til nationalparken. So now you can follow me outside, okay? Vi er kommet ind til parken, og vi måtte vælge mellem to ruter. Der er nemlig A, B, C, D. Vi kunne vælge B eller C, hvor B er kort, og C er den lange. Og vi har valgt den lange, hvor man skal vandre i cirka 3 timers tid, og så en lille bådtur. Så nu er vi faktisk lige scannet vores billetter, og er ved første udkigspost, så jeg er virkelig spændt på at se, hvordan det ser ud. Jeg kan allerede se et vandfald. Ja, det minder mig præcis som vores ø i Thailand. Ej, det er bare vandfald. Come on, can't move.
Åh, ja. Oh my goodness. Vi er kommet hjem igen fra Plitvicesøerne. Det var en meget, meget, meget hård tur til sidst, fordi at det er så varmt. Det var faktisk ikke en hård sådan fysisk tur. Det blev det til sidst. Det var en ret hård tur, fordi at det er så sindssygt varmt. Og vi havde ikke så meget vand, fordi at vores vand var en isterning. Vi tog den fra fryseren, og så nåede den bare aldrig at tørre op, umiddelbart, selvom der var 88 millioner grader. Så det er virkelig irriterende. Men det var sindssygt smukt, og 100% det hele værd, og en rigtig, rigtig dejlig tur. Og så var der så lige de der par timer hjem i bussen igen, hvor at jeg sov. Og nu er vi altså hjemme igen. Kat og Lukas, de er nede ved den gamle by. Jeg tror, de skulle tale om at bade. Jeg er ikke helt sikker. Og vi skal til at lave aftensmad. I dag står den på shabab sushi og curly fries. Vi besluttede os bare for at være hjemme i dag og slappe lidt af. Og så filmer jeg også en video, hvor jeg smager alle nationalretterne for landene, vi er i. Og i Kroatien er nationalretten shabab sushi. Det ord kunne jeg ikke lige sige to gange i træk umiddelbart. Og vi har altså besluttet os for at bare lave det selv frem for at tage ud i dag. Så nu står den på madlavning. Vi skal også have pakket i dag, så vi kan se, hvor meget du kan have i din taske. Det ville jeg gerne gøre, før vi tager ud for drinks. Men hvad laver du ikke, skal jeg ikke gøre? Breaking me and calling it love made you stay when you want it or on it's home. Lærke, hun, hver gang, at vi har pomfritter eller et eller andet i ovnen, pizza, et eller andet, så er det altid, så går hun ikke efter hvad tid, der står på pakken. Hun tænker bare, hun ser bare, hvornår den er klar i stedet for. Jeg smager på det, og så ved jeg, hvad det er. Og jeg er sikker på, at jeg ikke er den eneste. Det er, at jeg ved. Jeg sidder på timer til ting i ovnen. Hvem siger, at de graver ting i ovnen? Det gør jeg. Så kan jeg tage på næsten 200 grader. 210, 175, alt efter hvad det er. Og så kan du se, når det er færdigt. Fordi det ligesom har testet, hvor meget den skal have, før den bliver klar. Ja, hvis du gerne vil have den chatten, så ja. Jeg elsker chatten, pasta. Eller de er færdige. Man tjekker, hvad der står på pakken. Vi står midt i pakkerod her, fordi jeg kan ikke rigtig pakke, før at vaskemaskinen er færdig, og vi er kommet hjem, og jeg kan pakke det her tøj ned. Fordi jeg har gjort mig klar, så vi skal ud og have drinks sidste aften. Men jeg købte den her kjole i H&M her i går, tror jeg det var. Jeg synes, den er så fin. Det er faktisk der valgt. Jeg skal købe den. Og jeg er faktisk rigtig glad for den. Jeg føler mig super smuk i den. Så nu har jeg pakket min lille fine taske. Jeg også har købt hernede. Og så vil vi gå ud og finde drinks. Selvom vi faktisk burde sove nu. Vi skal hygge os vores sidste aften. Godt. Let's get going. Se hvad han har fundet til mig. I'm the luckiest girl in the world. Vi har fundet et dejligt spot nede ved vandet. Og jeg har bestilt en Mai Tai. Jeg ved ikke hvad det er, men jeg har brugt udelukkelsesmetoden. Hvad har du? Jeg har en mojito. Mojito, skål. Skål. Fuck, den er stærk. Ja. Runde 2 er en zombie og en Blue Lagoon. Zombie? Nå ja. Okay, det lige. Den kunne godt ligne en zombie. Men det kunne også ligne en Blue Lagoon. Den er god. Ja, god. Stærk. Godmorgen! Det var du tegnet det med at begynde at synge der, så det var cute. Godmorgen fra vores sidste dag her i Sedar. Ham her skal på en flyver om et par timer. Nej, om nogle timer. Og vi skal tjekke ud her. Er klokken egentlig ikke vildt mange? Skal vi tjekke ud? Den er halv. 20 minutter. Vi skal tjekke ud om 20 minutter, og jeg har ikke pakket færdigt. Jeg går lige med. Jeg gør det. Vi er ved at pakke hele huset sammen. Opvasken er lige blevet taget, og jeg er ved at pakke det sidste. Der er meget mange ting, jeg er færdig med at bruge på turen, som han skal have med hjem i sin taske. Så det er rigtig dejligt for mig ligesom, at få lidt mindre at slippe rundt på. Men ja, vi skal egentlig bare have pakket sammen. Og så skal vi tjekke ud. Vi har fået lov til at lade taskerne blive her, hvilket er virkelig dejligt, fordi vi skal tjekke ud 11. Og vi skal først med bussen ved en 4.90-tiden. Så. Det er dejligt, at vi ikke skal slippe rundt på den. Jeg ved så dog ikke, hvad vi skal lave i mellemtiden, men det finder vi ud af. Ja, det vil jeg så gerne skal. Det gør vi. Det er mit kæmpe æg. Jeg kan slet ikke drikke af en karton. Det kan jeg slet ikke have. Det er mærkeligt, men vi har lige vasket alt op. Det der, det er min pakkestation, når jeg faktisk vil være der. Godmorgen fra
anden sidste dag i Kroatien. I går sendte vi drengene afsted mod Danmark igen. Vi nød bare lige dagen med dem. Og så ved en 4-tiden, så skulle de altså have bussen tilbage til lufthavnen, hvor vi skulle have bussen til Zagreb, fra Zadar til Zagreb. Og så landte vi altså her sent i går aftes. Vi kom bare lige op og fik vores værelse her. Og så gik vi ned og spise noget kinesisk, som var sygt lækkert. Det var det eneste, der var åbent efter 10. Men det var så lækkert. Jeg fik ramen. Det var luksus. Og det var lige ved at trænge til. Så det var virkelig dejligt. Og nu... Ej, det var lidt flatterende lys. Nu er vi lige stået op. Vi har sovet. Altså, i dag er det længste, vi overhovedet har sovet på hele turen. Fordi vi satte alarm til klokken 10. Jeg har ikke sovet til klokken 10 i over en måned. Altså, og det er også imponerende, at vi faktisk begge to har sovet til klokken 10. Ja, og vi er så altså, vi er så trætte. Vi er nået til et punkt, hvor vi snart, vi kan ikke være. Altså, vi er så udmattet. Vi er færdige. Så det var i hvert fald tiltrængt. Men på den anden side føler jeg mig også mere træt nu af, at vi har sovet så længe. Jeg tror bare, at jeg skulle sige klokken 10. Gud, vi har sovet længe. Den sætning troede jeg ikke skulle finde sted hos mig. Men nu er vi stået op, vi har fundet et morgenmadsted. Vi ville egentlig have handlet ind til at lave pandekager her. Men igen, alle supermarkeder var lukket, da vi kom i går. Og jeg magter ikke gå ned og handle ind for at spille morgenmad. Hvis ingredienserne ikke er her nu, så skal vi ned og have morgenmad. Så vi vil smutte dernede nu. Nu er vores sidste dag. Vi skal afsted i morgen tidlig til Ungarn. Endnu et nyt land på listen. Det bliver spændende. Vi lader os get some breakfast. Så er der blueberry pancakes. Vi fik også noget morgenmad og har egentlig bare gået byen lidt rundt og endte i en teddy, fordi jeg skulle bruge en garnnøgle, der endnu ikke er værter. Men vi har altså været på en tur nu, og det er ulideligt varmt. Altså, det er ulideligt varmt. Og vi har planlagt om, det er mandag i dag. Og jeg poster YouTube hver mandag 15.30. Der er sådan en halvanden time til, og jeg har ikke lavet videoen endnu. Så vi har aftalt bare at have sådan en dag herhjemme, fordi hun alligevel skal læse til sin bachelor. Jar skal alligevel redigere. Så vi har været nede i Spar og købt sådan noget her mad, hvor man kunne sådan blande lidt forskellige mad. Bare for at få lidt en lille smule i maven, selvom vi ikke rigtig er sulte i den her varme. Jeg har bare valgt nogle kartofler, og så det, der hedder en veggie burger. Ved ikke, det er nogle grøntsager, der er mos sammen til en bøf. I don't know. Så nu vil vi sætte os i sengen, se noget Modern Family, og egentlig bare have en dejlig dag herhjemme, som vi virkelig har trængt til. Og så står vi ikke. Puh, ja. De sidste mange timer er blevet på at redigere. Klokken er været 6-7? 7? Nærmere. Mere? Kvart i 8. Det er løgn? Nej. Vi har redigeret til kvart i 8, eller jeg har. Du er syg. Kvart i 8, og vi har bestilt mad. Vi har simpelthen bestilt Volt, fordi vi magtede ikke ud på døren. Og det er fandme billigere næsten. Vi har bestilt mexicansk. Og vi har bare delt en Supreme Nachos og Quesadillas. Så nu skal vi bare sidde i sengen, og vi har besluttet os for, at vi gerne vil se en Disney-film i dag. Eller det, jeg kalder Disney-film. Disney Channel-film. Og vi stod mellem Camp Rock, High School Musical, men endte på Starstruck. Så Christopher Wilde, here we come. Den bedste dag, vi har haft på turen, det her. Bare at slappe af. Vi er så trætte, mand. Det skal vi ikke give dem noget. Og Supreme Nachos. Fuck, hvor er jeg er så træt af vækkeur. Jeg har faktisk træt af dig, fordi jeg har ikke lagt mærke til mit vækkeur. Du er mit vækkeur. Hvem vækker du nu? Jeg har bare ikke sovet overhovedet. Altså jeg lå, og så klokken blev omkring 3 før. Nej. Altså fordi jeg kunne bare ikke... Jeg vågnede der. What? Og var imponeret over, at Modern Family stod i køret. Jamen jeg lå og sov. Jeg har seriøst bare ikke kunne sove, og jeg var så træt. Jeg kan... Altså, jeg kunne ikke finde søvn. Fuck, hvor træls. Fuck, hvor træls. Ej, det er altså også træls. Du behøver ikke være jyde omkring det. Nå, sorry for det. Så er vores ting pakket, og vi skal mod toget. Vi skal have et virkelig tidligt tog i dag, og det er en ret lang tur. Vi skal først ud på en omkring 3 timer. Så har vi 1,5 times pause i Slovenien, og så er det lidt over 5 timer, så vidt jeg husker. Så vi har en lang tur foran os i dag, men vi skal altså til Ungarn, til Budapest. Nu vil vi egentlig bare sige tak for denne gang Kroatien, og så smutter vi en tur til Ungarn.